Vinspecialisten har i år valgt denne Dutch champagne som årets nytårschampagne. Den er velegnet til aperitif, når gæsterne kommer nytårsaften, men den kan også sagtens bruges som en rigtig godt supplement til en god forret, hvor man havde lyst til eller hvor man havde tænkt sig at servere enten skaldyr eller lysefisk. Prisen den er også god. Den koster 200 kroner og er nedsat for 290, så man sparer 90 kroner per flaske. Selvfølgelig kan man også servere den her kl. 12, når klokkerne lyder. Men havde man en tanke om at samtidig at servere en sød kransekage eller anden form for søde sager kl. 12, ja, så vil denne her champagne, også fra Dutch, men i demisec udgaven, som er en væsentlig sødere udgave, være mere velegnet til at skyde af kl. 12. Inden for champagne eller boblevand, som vi kalder det til nytårsaften, har vi et kæmpe udvalg her hos Vinspecialisten. Dutch er selvfølgelig en af vores hovedprodukter, men vi har også klassikere som den Gule Enke og Dom Pérignon. Desuden findes der masser af forskellige andre typer fra Italien, fra Spanien, ja og sågar også fra Danmark. Fra Vinspecialisten ønsker vi alle vores kunder et rigtig godt nytår.